Dengang min far blev begravet, gik det op for mig, at det bliver min tur næste gang. Begravelsen foregik i Brødremenigheden i Christiansfeld. Her var han blevet medlem få år før sin død. Da vi gik igennem byen med kisten, var det som om tiden stod helt stille. På Brødremenighedens kirkegård er alle grave ens. For uanset hvordan det gik os i livet, når vi fødes og når vi dør, er vi alle lige. Mit navn er Halfdan Murholm. Jeg kunne godt selv forestille mig at blive begravet på Brødremenighedens kirkegård, som jeg synes er smuk i al sin enkelhed. Som ung rejste jeg jorden rundt et års tid, vist nok for at finde ud af den dybere mening med livet. Jeg snusede i hvert fald til buddhismen ude i Østen. Det var inspirerende, men jeg fandt ikke svarene på mine spørgsmål. En dag, da jeg var på familiebesøg i den særprægede by, gik det op for mig, at svaret på min søgen måske hele tiden har ligget lige foran mig. Jeg besluttede mig for at kigge nærmere på byen og på menigheden og på min egen tro og tvivl. Dengang vidste jeg ikke, at min søgen skulle føre mig vidt omkring i verden. Først til byen Herrnhut i Tyskland og siden til Tanganyika-søen på det afrikanske kontinent. Sammen med min familie har jeg rejst en del og boet i nogle år i det sydlige Afrika. Det har givet en masse gode oplevelser, men ikke noget religiøst tilhørssted. Tilbage i Danmark har jeg i de senere år været opslugt af familie og arbejde og mere eller mindre sat min søgende sjæl på standby. Nogle gange tænker jeg, at svarene nok kommer, når jeg bliver gammel og får mere tid. Hildur, som jeg er gift med, er ikke medlem af Folkekirken. Alle vores tre børn er døbt, men de to ældste ønskede ikke at blive konfirmeret. Så man kan sige, at kristendommen står ret svagt i huset. Drengene og jeg er passionerede fodboldtilskuere. Vi lider med AGF og håber, at 7 magre år bliver afløst af 7 fede. Vi er nok i det hele taget en typisk let fortravlet dansk familie, som ser for meget tv om vinteren, bygger om på huset i ny og næ, og elsker at holde ferie. Med jævne mellemrum i livet er jeg på udkig efter det, jeg som ung søgte efter. En spirituel dimension med mere helhed og langsomhed. Brødremenigheden og Christiansfeld drager mig, fordi der er noget tidløst over byen og menigheden. I min barndom boede jeg klods op ad kirken, uden at spekulere nærmere over, hvad Brødremenigheden var for noget. Jeg voksede op her på Nordens ældste realskole, i en lille lejlighed øverst oppe. Min bedstefar købte skolen af Brødremenigheden. Senere overtog min far skolen, som blev en kommuneskole. Her er min mors klasse i 1938. Hun er 11 år gammel. Hun ses sammen med mine bedsteforældre og sin tvillingbror. Skolen hænger fysisk sammen med Brødremenighedens kirke. Vi sneg os ind på kirkeloftet, kravlede rundt på spærrene og blev opdaget. Min tvillingbror og jeg
var altid sammen. Her ses vi som 6-årige foran brandværnsorkestret. Når der var missionsfest, kom der mange biler til byen, og vi skrev nummerpladerne ned. Om søndagen gik vi i søndagsskole i Brødremenigheden. Jeg husker mest Santa Lucia-optoget i Søsterhuset, og så den der sjove figur, man kunne putte en 10 øre eller 25 øre i, så nikkede den. Det gik til de sultne børn i Afrika. De gamle søstre fra Søsterhuset og Enkehuset var en fast del af bybilledet. Som 16-årig flyttede jeg hjemmefra. Mine forældre var ved at blive skilt. Dengang handlede det vist nok mest om at komme væk fra det lille provinshul med dit snærende bånd. Det er først nu, mange år senere, at jeg rigtig ser byen, der er ved at blive gennemgribende restaureret. Og selv om min far var turistguide i Brødremenigheden i de sidste år, han levede, er det først nu, at jeg har fået øjnene op for byens fascinerende historie. Brødremenigheden er den ældste reformerede kirke og går helt tilbage til Jan Hus, der blev brændt på bålet i 1415. Hans tilhængere, husitterne, blev næsten udryddet de følgende århundreder. Men i 1722 blev de inviteret til at bygge en by ved Grev Sinsendorfs slot, nemlig Herrnhut. Det blev starten på den nye brødremenighed. En lokal historiker og medlem af brødremenigheden fortæller. Den nye konge Christian den 7., vi husker ham nok, den lille konge, skulle på en dannelsesrejse rundt i Europa og kommer til Holland. Og i Holland ser de en splinter ny brødremenighedsby. Og der Struense og kongen ser, at denne by er langt forud for Danmark, for så vidt angår industri, handel og håndværk. Og de er nogle dygtige finansfolk, nogle dygtige hotelfolk, nogle dygtige skolefolk, og så har de den samme religion som derhjemme. Se, sådan en by trænger vi til som en slags egnsudvikling hjemme i Danmark. Så da de kommer hjem fra rejsen af, skriver de ned til Herrnhut og beder dem om, så hurtigt som muligt, at lave sådan en by i Danmark. Og for de andre brødremenighedsbyer blev det så udpeget folk, som hurtigst muligt skulle drage til Tørstrupgård og bygge den nye by. Men på brødremenighedens fødselsdag den 13. august 1772, der fik de kongens bevågenhed. Og de måtte få toldfrihed, de måtte få skattefrihed. Og for at fremme en hurtig bebyggelse, sagde kongen, I får en startsum og 10% af alle de udgifter, der er forbundet med at bygge sådan en by. Og så gik det jo lynhurtigt. Fra den 13. august og indtil den 1. april, så udstak man jo hele byen og lavede gader, plantede træer og gav byen navn efter kongen Christiansfeld. Livet i brødremenigheden var præget af Søsterhuset, Brødrehuset og Enkehuset. Jeg er fascineret ved tanken om, at der boede op til 100 i hvert hus. Søstre og brødre var adskilte, også når de gik i kirke. Det kan mangeårig ældsterådsformand Kette Thomsen huske. Her i midten deler faktisk brødre og søstre. Ja. Søstersiden var mod nord, og brødresiden var mod syd. Og det vil sige, at man havde også hver sin indgang. Altså, man blandede sig ikke på, man ville ikke drømme om at sidde sammen. Altså, det var søstre og brødre. Ja, og det var sådan ret strengt. Ja, det holdt man meget på. Ja. I min barndom endnu, der var der mange af de ældre, der stadigvæk sad søstrene. De ville altid sidde her, de havde også deres kirkedragt endnu, med deres haube og sjal. Først når brødrene og søstrene blev gift, kunne de være sammen. Min mor fortæller, at ældsterådet i brødremenigheden før i tiden ofte trak lod om giftemål. Gud lod loddet falde på den rigtige. Det berørte også min familie. Ja, vores familie har altid haft stærk tilknytning til brødremenigheden, og det er helt tilbage fra min oldefar. Ja. Han havde 5 børn, og han sendte sin ældste datter til brødremenigheden i Christiansfeld, for at hun kunne blive oplært der. Og da pastor Grønfeldt i Wisconsin i Amerika sendte bud hjem til ældsterådet i Christiansfeld, at han havde brug for en kone i sit arbejde,
så blev man enige om i ældsterådet, at der var to piger, der kunne udfylde den plads. En, der hed Elise Løding, og så min bedstemors søster, Katrine Dus. Er det hende her? Det er hende her, ja. Okay. Lodtrækningen foregik på den måde, at formanden for ældsterådet, præsten, han stak hånden ned i et lille skrin, hvor der i forvejen var lagt sedler ned. Ja. Og så var det Gud, der førte hånden. Så det der resultat, der kom ud, det var Guds vilje, og det bøjede alle sig for. Og det gav basis for mange lykkelige ægteskaber. Hvad med præsten over i Amerika? Var han glad for den kone, han så fik? Man siger, at han heller ville have haft Katrine. Og der tog han så imod sin brud, og det var så Elise. Men 15 år efter døde Elise, og så skrev han direkte til Katrine, om hun ville komme over og være mor for hans børn. Og jeg kan huske som lille, at hun også har passet mig. Det er fascinerende, men også skræmmende, at man trak lod om så vigtige ting. Men hvordan er brødremenigheden i dag? Jeg opsøger Hans Schmidt, som er 9. generations ovensætter. Så du ejer ikke det hus her? Jo, jeg ejer en lille brøkdel af det. Det er brødremenigheden, der ejer huset. Og jeg er med i brødremenigheden, så jeg vælger at se på det, som det er mit. Lige så længe jeg bor i det, så føler jeg i hvert fald, det er mit. Vi har boet her i næsten 9 generationer nu, så jeg føler, at det er mit, selvom det er det jo ikke. Jeg betaler jo en husleje til brødremenigheden hver måned, ikke? Og man så er det jo igen, man skal spørge sig selv, hvem er brødremenigheden? Der sidder jo ikke en person og putter penge ned i lommen. Det er jo en menighed, og det, så derfor mener jeg nok, at jeg kan sige, at det er, lidt af det er mit. En mursten er min. Hans opfatter overhovedet ikke døden som en trussel. Altså, min bedste far, han fortalte min far, inden han døde, at han skulle i hvert fald ikke komme op og krasse ham over mave. Altså, med rive og plante blomster og sådan noget. I og for sig, hvis man skal se helt banalt på det, så er vores kirkegård en losseplads. Det er et sted, hvor det tomme hylster, det kan komme hen og ligge, og hvor man så får en mindetavle. Og vi bliver så ikke slettet på vores kirkegård. Så i og for sig, så kan man bruge det som kirkebog også, fordi alle navne står derop. Jeg kan utrolig godt lide kirkegården, fordi den er enkel, og alle er lige. Der er ikke nogen, der har en større og flottere gravsten end naboen. Man dør, kroppen rådner, men sjælen lever videre. Dør man, så kommer man jo i himlen. Det kan jeg godt lide til at tro på. Så. Det kan jeg sagtens følge. Det giver ro i sjælen at tro på et liv efter døden. Det gør jeg som regel også, men nogle gange bliver jeg i tvivl. En gang om året er der hovedrengøring af kirken. Kirkens indretning er ligesom al anden arkitektur i brødremenigheden præget af enkelhed. En enkelhed, der fascinerer mig, og som jeg tydeligt fornemmer, også præger det enkelte medlems liv. Herren Hutterne var jo først og fremmest håndværkere. De arbejdede hårdt og levede et simpelt liv. Efter rengøringen er der kaffebord. På mig virker det som et fasttømret fællesskab, men der er slet ikke noget sammenspist over det. Åbenheden er slående. Kirken en gang imellem. Jeg kommer ikke hver søndag. Nu er det så heldigvis sådan, at vi har en saltjenerordning henne i salshuset. Der er det jo så sådan, der går nøglen på skift, og så står man så for at dele salmebøger ud og sætte numre i tavlerne og stille lidt vand op til præsten og hvad der nu sådan skal gøres, ringe med klokken og det. Og så kommer man jo i kirke. Så det er en god ting. Så hvis ikke andet, så kommer jeg i hvert fald, når jeg har saltjener chance. Men ellers så der er ikke nogen, der siger noget til, at man ikke lige dukker op hver søndag og sådan noget. Og det er en rar ting. Der er ikke den her pegefinger i brødremenigheden. Vi prøver ikke at lave forskel på folk, og det er jo i hvert fald en brødremenigheds ting.
I og for sig, så behøves det ikke at være en præst i vores kirke. Det kan være hvem som helst af brødremenigheden, som kan foretage gudstjenesten. Men nu er vores præst jo så også uddannet tømrer, så han er håndværker. Det betyder også noget. Julen, Kristi fødsel, og som her påsken, Kristi død og opstandelse, er de helt centrale kirkelige begivenheder i brødremenigheden. Langfredags gudstjeneste fokuserer meget på Jesu lidelse. På at Jesus på korset gik af helvede til, for at vi skal gå af himlen til, som præsten Jørgen Beutler udtrykker det. Stemningen i kirken er meget intens. Da tog soldaterne purpurkappen af ham og gav ham hans egne klæder på, så førte de ham ud for at korsfeste ham, og han bar selv korset og gik ud til det sted, som kaldes hovedskaldsted, og som på hebraisk hedder Golgata. Påskemorgen samles menigheden før solopgang. Samlet går vi op til gudsageren, hvor det i menigheden er en stor forløsning, da Jesus genopstår. Kristus er opstanden. Ære være Gud i det høje. Ja. Har det nok lidt svært med at fokusere så meget på Jesu lidelse og syndernes forladelse. Måske fordi jeg altid har haft det sådan, at Jesus først og fremmest er ufattelig stor på grund af budskabet om næstekærligheden. Lidelsen og underne kan for mig aldrig blive det vigtigste, ligesom jeg nok har lidt svært ved at forstå det der med syndernes forladelse. Ikke fordi jeg ikke er en synder, langt fra. Men det der pres med, at man skal tro, for så måske senere at komme i himlen, det synes jeg er svært at forstå. I det hele taget, det med himmel og helvede. Måske er det bare mig, der ikke helt fatter sammenhængen. Det må jeg tale med præsten om, når der byder sig en god lejlighed. Jesus er mit håb, min trøst. Jeg tror, at vores brødre og søstre, såfremt de er hensovet i troen på Herren Jesus Kristus, er faret hjem til menigheden i himlen og gået ind til deres Herres glæde. Påskekaffebordet er en oplevelse. Hele den trykkede stemning fra langfredag er pist borte. Nogle uger senere får jeg igen chancen for at få noget mere at vide om brødremenigheden. Jeg møder endnu en gang Hans, denne gang sammen med hans far, Knud. De er ved at sætte en kakkelovn op over hos præsten. Moin. Altså, kan man lige lege med Lego, så har man potentiale for at blive en god ovnsætter. Der kommer der også nogle kakler i, plus nogle flade stykker. Så det bliver fyldt ud med samme. Hvad får I ud af at gøre det gratis? 3. arbejdsdag, det er jo hjemme væk. Vi kan bare lide vores præst. Altså, i og for sig, det er jo ikke... Men, nej, det har ikke kun med det. Det har også med at gøre, at brødremenigheden betaler ufattelig mange penge i fjernvarme. Jamen, er I de rene socialister? Ja. Jamen, hvis du tager Jesus og de 12 apostler, så har du den rigtige form for socialisme, og det er min ærlige mening. Pluralistisk demokrati fungerer fint i Kristiansand. Det vil sige, at vi har et ældsteråd, og hvis den ene ud af ældsterådet har sin mening og resten en anden, så kan det gennemføres, kommer der ned i skuffen, og så må de lave lobbyarbejde. Nu har jeg altså kun været her i 7 år, ikke også? Ja. Men vi har aldrig haft en afstemning i den tid, jeg har været her. Ja, det har man ikke. Mange brødremenighedsmedlemmer giver en gratis time eller 2 eller 10, når der er et eller andet, man kan overkomme, der skal laves, uden at forlange løn. Selvfølgelig, for det er vores. Det er jo ikke nogen soveby, vi går til den efter fyraften. Vi er næsten mere travlt efter fyraften. Med sort arbejde? Det er da ikke sort arbejde. Med baghusene? Gratis arbejde. Og det er gratis arbejde? Gratis arbejde. En trap, der skal laves. Fællesskabet minder mig en del om de bedste af de kollektiver, som jeg har boet i.
Men kan jeg overhovedet blive medlem af denne frimenighed? Du kan heller ikke lide derfra, at du er brødremenighedsmedlem. Du bor bare langt væk herfra. Vidste du, at du var brødremenighedsmedlem? Det har du da i hvert fald. Min far var medlem. Jamen, så er du det også. Nu skal du høre her. Er det? Ja. Skal du høre her. Nå, det vidste jeg ikke. Hversiden bestemmer. Ja. Det er jo klart. Har mænd mere, skulle jeg sagt, end kvinder? Nej, men hvis en mands afkom, eller altså hvis en mand er brødremenighedsmedlem, så er alt, hvad han laver, også brødremenighedsmedlem. Okay. Og du er en typisk din far, så det er helt klart. Det kan jeg godt sige. Tak, det tager jeg som kvinde. Du er en brødremenighedsmedlem, men du har kørt på frihjul, for du mangler at betale medlemsbidrag. Er det lykkedes Brødremenigheden og Christiansfeld at finde fondsmidler til at påbegynde en omfattende restaurering af byen, der står på observationslisten til at blive et World Heritage Site under UNESCO. Det her projekt det er jo skruet sådan sammen, at vi har prioriteret, at vi gerne skulle have nye tage på nogle af de gamle huse, som var utætte. Vi skulle have repareret andre ting. Vi skulle have gjort noget ved omgivelserne. Jeg spørger præsten, hvorfor overhovedet gå i gang med dette enorme projekt? Altså byen er også en del af den helhed, det er at være brødremenighed. Og det er jo, der er nogle æstetiske kvaliteter. Der er en helhed, der er et godt liv. Der er en meningsfyldt hverdag, som har en sammenhæng med det åndelige liv. Det betyder noget for brødremenigheden, at byen ser godt ud, at den er i en god vedligeholdelsesstandard, fordi det er jo alt andet lige billigere og økonomisk overkommeligt at holde det ved lige, når det fra starten af er i orden. Byer, der er så udbygget som Christiansfeld, er der måske 10 af i hele verden. Men så er der en del andre steder, hvor man har dele af byerne, altså hvor man måske har en kirke og et søsterhus og tre bygninger eller sådan noget lige fra Tyskland til Sydafrika, til USA, til Grønland, mange forskellige steder. Flere har fortalt mig om Herrnhut og den slående lighed med Christiansfeld. Byen ligger i Tyskland på grænsen til Tjekkiet og Polen. Jeg lokker Hans, Knud og Jens Christian, en gudbenået håndværker, med en tur derned. Jens Christian har været der før, men de to andre er lige så spændte som jeg på at se byen, som deres forfædre udvandrede fra. Det er slående, så ens de to byer er. Kirkesalen, haverne, byens grundplan, samme enkelhed og opbygning. De tre håndværkere tager byens restaurering under et kritisk øjesyn. Der er faktisk ikke nogen forskel på det hus der og det andet hus. Det der er bare lidt pus, der er faldet af. Det eneste, der skal til, det er lidt pus og lidt maling, så er det lige så godt som det andet. Men en turist vil sige, det der ved at falde sammen, det der. Gavlen er den første bedesal i Herrnhut ved grundlæggelsen. Og den er så brændt, og så har man så bygget en ny bagved. Ja, jeg tror garanteret, at uret går lige så forkert som det derhjemme. Det gør jeg godt. Jo, det gør det. Haven, det er en typisk brødremenigheds have, hvor det grønne område skal svare til boligarealet. Det vil sige, at der skal være mulighed for i velstandstider at plante græs, og i modgangstider at plante grøntsager, så vi har noget at spise. Hver eneste håndværkerhus i Christiansfeld for eksempel har en strive have bagved. Og går det godt for et brødremenighedsmedlem, så er det fyldt med græs. Går det skidt, så planter han kartofler og grøntsager og har en lille gris osv. eller hade. Og så kunne han klare sig på den måde. Nu er der græs i hele vores have, så kan I selv have ud, hvordan det går. Substansen i Christiansfeld er jo ikke kun gå rundt og restaurere hus osv. Det er jo egentlig, at vi ved, at der er en mand, der er død for os på et kors. Og sådan er det. Og tror du på det som barn, jamen så skal du bare passe dit arbejde, så skal det nok gå. Fundamentet i Knuds og Hanses tro er enkelt og meget håndgribelig. Et liturgisk liv er at gøre tingene 100% ordentligt, så man kan falde i søvn med god samvittighed om aftenen.
Det blander de med en nærmest barnlig livsglæde. Vi har et vars ganske skrækkeligt gemagt. Og svar. Kom og kuk. Schön zu sitzen jetzt. Ja. Det sidste okay, ja. Ja. Det er så en schöner Stein. Jeg har en dame. Ja, ja. Der richtige Seite muss oben sein. Ja. Ich habe auch... Der liegt schon seit Monaten hier und ich habe auch vergessen zu fragen, was die Herrenhuter Diakonie damit vorhat. Ja, aber jetzt haben wir eine Idee gewinnen. Genau, ein Denkanstoß. Ja, ein Denkanstoß. Du weißt, hier später in die frühen Zeiten haben man Biersuppe und Brot gegessen, weil man nicht einig war, Theologen und Handwerker. Ja, genau. Ja. Zinzendorf. Ja. Und dann haben wir gegessen und seitdessen haben wir diese sehr schöne Ding. Liebesmal. Ja, genau. Ja. Und das, seitdem kommt man und wieder zusammen. Und das ist brüderisch. Ja, das ist brüderisch. Praktisch gelöst. Ja. Ja? Sehr gut, das ist korrekt. Genau, schön. Viel Erfolg. Ja, danke, danke. Das ist nicht das letzte Mal. Wir sehen uns. Ja, von uns. Den har vi da lavet med lige for enden af brødhuset, den her, du. Ja, det skal jeg lige nu. Det er jo en lidt større sten. Den bliver aldrig slidt op. Jamen, den har lagt her i 200 år. Traditionen med kærlighedsmåltid blev skabt i Herrnhut, men lever den dag i dag i Christiansfeld. Til kærlighedsmåltid trækker man stadig i de gamle dragter. Der kommer også folk ind i kirken i dag, som ikke er medlem af brødremenigheden. Og nogen, har du det rigtige tøj på i dag? Og... Ja, altså jeg synger jo rundt, så der kan man kun se det hvide og det sorte. Ja, ja. Men du har sat det på. Jeg står ikke henne i bagved. Nej. Kor, de er sådan lidt for sig selv, ikke? At Kristus skulle være generalældste blev besluttet den 16. september 1741 og forkyndt til Brødrekirken den 13. november, en festdag, som vi jo stadigvæk fejrer. Der er noget gribende for mig over disse traditioner, der blev skabt dengang, da menigheden var under stærkt ydre pres og virkelig kunne blive splittet. Det krævede en stærk tro at overleve. Valget af Kristus som menighedens generalældste, det er jo ikke noget, der er faldet ned fra himlen. Selve kærlighedsmåltidet er nok mere af symbolsk betydning i dag, hvor hovedindholdet i brødremenigheden er den ydre mission. Bibelens budskab om frelse skulle spredes over hele verden. Allerede i Zinzendorfs tid bredte brødrekirken sig hastigt. Ellers befinder du dig jo i det allerhelligste, sådan omtrent her. Ja, det er lukket for almindelige mennesker. Ja, det er det, fordi det er ikke bemandet, og vi kan ikke afsætte nogen til at sidde her. Ellers ville det jo være rigtig skønt. Du havde sådan et stamtræ. Kunne du ikke lige prøve at vise mig det, du snakker om? Det står her. Ja. Skal lige tage ud i lyset her. Her kan du finde Herrnhut, ikke? Ja. Og så kan du se, hvordan det er bygget op som et træ, hvordan de forskellige menigheder er kommet på. Her har vi... Ja, Christiansfeld skulle du også kunne finde dig. Et eller andet sted. Men hvor? Ja. Der. Der er Christiansfeld. Ja, ja. Det meste foregik der i 1800-tallet, så der blev der bygget altså, rigtig. Der er jo sket meget, kan man sige, og hurtigt, ikke? Altså, ja. Og det er, du siger, det er jo Afrika herover. Nej, det er jo nu Jamaica, Jamaica og så videre, Amerika, ikke også? Ceylon, ikke? Jo... Sri Lanka, ja. Sri Lanka, vi er kommet langt omkring. Ja, det må man sige. Jeg kan se her, hvad hedder han? Zinzendorf. Han hænger der. Og det er sådan set hans fortjeneste, at det blev spredt ud til hele verden. Jamen, det var det. Ja. Det må vi sige. Altså, han er jo den fornyede brødrekirkes stifter og grundlægger. Ikke? Han gav jo menighederne i Herrnhut lov til at bygge en menighed på hans jord. Ja. Og det...
der opstod Herrenhut, ikke? Og derfra man så går ud i alle andre steder. Ordet mission skurer i mine ører, og jeg bliver simpelthen nødt til at tage med præsten til Afrika for at opleve brødremenigheden på det afrikanske kontinent. Jørgens kone, Ellen Beutler, har ikke glemt, hvordan man binder en kanga, selvom det er 9 år siden, hun sidst har været der. Hun tilbragte trods alt 14 år i Tanzania. Men inden kursen går til Afrika, er jeg med til missionsfesten, hvor præsten fortæller om missionsarbejdet, og hjemvendte missionærer fortæller om deres oplevelser ude i verden. Dagen begynder med middag på hotellet, som har sin helt egen historie med samtlige kongers besøg. Og her blev flere krige afsluttet med traktater. Antallet af kristne rundt om i verden, især i flere fattige lande i den tredje verden, er voldsomt stigende. Jeg var til et møde i går, og der hørte vi, at der er lavet sådan nogle prognoser på, hvor mange kristne der vil være komme de næste år i forskellige lande. Og der sagde man, der er lavet en beregning på, at der vil være 10 lande, hvor der vil være over 100 millioner kristne i år 2050. Jeg tager med Beutler, venner og familie med tilbage til hans hjemegn i Tanzania. Jeg tror nok, at chaufføren og hans far undrer sig over min usikkerhed med hensyn til mit religiøse tilhørssted. I don't quite know what I am. I'm a lost soul. Maybe Moravian of heart. Moravian of heart, probably, yes. I'm in the process of, you know, I'm a young man. I still must learn. Okay. Yes. Jeg har selv boet 3 år i det sydlige Afrika og arbejdet med blandt andet AIDS. Grundlæggende forstår jeg ikke, hvorfor folk skal frelses. Kan en Maasai, der aldrig har hørt om Gud, for eksempel ikke komme i himlen? Ifølge Beutler er det glæden, der først og fremmest kendetegner brødremenigheden. Glæden og taknemmeligheden over livet. En væsentlig del af meningen med brødremenigheden er brødremenighedens danske mission. Vi spreder det glade budskab, at alle, også fattige, har en plads i evigheden. Kristendommen er de fattiges tro. Men hvorfor er det så vigtigt at tro på en Gud og dele bibler ud i Afrika? Skulle man ikke hellere dele kondomer ud og gøre noget ved fattigdommen? Efter flere dages kørsel når vi til byen Sumbawanga, der ligner en forvokset landsby, men som har over 100.000 indbyggere. Her er der mere end 200 forskellige kirkesamfund. Brødremenighedens kirke er bygget af Beutler og har en del lighedspunkter med kirken i Christiansfeld. Brødremenigheden har et stort konferencecenter og hotel midt i byen. Der undervises ikke kun i bibelskole. Der er også et seminar. Og brødremenigheden deler rent faktisk kondomer ud, får jeg at vide. Jeg kan se, der ligger en moské lige her 20 meter herfra. Ja. Og der ligger adskillige andre kirker rundt om i gaden også.
Men folk er generelt mere religiøse her, er min opfattelse, meget mere. Jeg har mødt en, som påstod, at hans forældre var ateister. Jeg tror ikke på ham, men det er den eneste ansigt, jeg mødte, der kendte ordet ateist. Da jeg senere møder Lisbeth, der er udsendt som missionær for Luthersk Mission, og som hver uge giver over 40 gadebørn mad, får jeg lyst til at stille hende nogle spørgsmål. Mange tror ikke, at Gud elsker dem, medmindre de gør godt. Hvor jeg tror, Gud elsker mig under alle omstændigheder. Mm. Men hvad betyder det mest for dig, når du hjælper alle de her gadebørn her, og du tager ud og i landsbyerne, og du gør en masse? Er det sådan kristendommen, eller er de gerninger, du gør? Eller? Jeg vil ikke kunne være kristen, uden at gøre de gerninger. Fordi jeg er kristen, vil jeg gerne have, at også mine medmennesker er godt. Mm. Så det er naturligt for mig. Ja. Men har du det sådan, at hvis ikke du hjælper, jamen, så risikerer du at komme i helvede? Nej. Eller nu kommer du i himlen? Eller? Nej. Jeg tror ikke, det gør det mindste i forhold til Gud, om jeg hjælper eller ikke hjælper. Det men jeg synes, ikke. Det er svært at se et barn, som er sulten eller som har 40 i feber, og vide, at jeg har penge til at hjælpe dem uden at hjælpe. Så jeg synes bare, det er svært at sige nej. Bliver du så her resten af dit liv? Nej, det er et svært spørgsmål. Det tror jeg ikke. Nogle år frem, så ser vi, hvad det sker. Ja. Så kan jeg ikke lade være at tænke på, om nogle gange missionærerne udnytter lidt det. Jamen, her er nogle fattige, som lever i frygt. Så nu kan vi give dem et nyt. Jamen, det bryder mig ikke om. Jeg kan ikke lide den der med, jeg alene vide, vi vil frelse. Vi skal nok fortælle jer, hvad sandheden er. Og vi har en meget stærk moral mod homoseksuelle og mod abort og så videre, så videre. Nej, men det er vel også at sige, jamen, min tolerante holdning, det er den, alle burde tage, og det er den rigtige. Jamen, det er det også, ja. Og der er der jo måske mange kristne, som ligesom, det er ikke vores eget ansvar, fordi det er Jesus, han har taget alt skylden fra os. Mm-hmm. Fint nok, men så behøver vi ikke gøre noget. Nej, men det er vel lidt ligesom, hvis du elsker en person rigtig meget, så er du interesseret i at gøre det, som den person godt kan lide. Jeg har det lidt svært nogle gange med alt det her med himmel og helvede og synder og så videre. Altså, jeg har grundindstillingen, jeg er elsket af Gud, og jeg bliver frelst, fordi jeg tror på Jesus. Jeg bliver ikke frelst, om jeg hjælper 50 gadebørn eller ej. Det gør ikke noget i det regnestykke. Hvad så med en masai, der ikke tror på Jesus? Det tror jeg er Guds problem. Jeg tror, mit problem er, at jeg har hørt om Jesus og har muligheden for at vælge at tro eller ej. Og det bliver jeg krævet til regnskab for. Du har hørt, så du bliver krævet til regnskab for det. Så man bliver krævet til regnskab? Det tror jeg. Ja. I dag har Knud overtaget Jørgens tidligere job og er nu missionær i det lille udsted. Lisbeth kunne jeg forstå langt hen ad vejen, men Knud har jeg svært ved at følge. Fordi kristendom er den eneste religion, hvor du direkte følges med din frelse. Han er hos dig hele tiden. Ja. Gud er enig i os. Himmeriet er enig i os. Det men det forstår jeg ikke helt, fordi hvis Gud er enig i os, himmeriet er enig i os, ja. Jeg har altid opfattet, at kristendommen med at sige, at Gud er herude, og så beder vi til Gud. Hvor buddhismen siger, at Gud er en del af os. Ja, men Gud er ikke en del af os. Vi er en del af Gud i kristendommen. Vi kan aldrig gøre Gud til en del af os. Det er os, der er betinget af Gud. Altså, vi er alle sammen født med nogle ting, som vi skal kæmpe imod. Hvis vi alle sammen bukker under for vores seksuelle lyster og trang og gå rundt som andre hanhunde. Vi har jo lige set, hvad det indebærer. Ikke? Skal man bare gøre, hvad man har lyst til? Jeg kan sagtens acceptere det menneske, der er homoseksuel. Det er ikke noget problem. Det har jeg ikke noget problem med. Jeg skal heller ikke, det er ikke mig, der skal dømme det menneske overhovedet. Men hvis det var mig, ville jeg ikke kunne acceptere at leve den livsform.
Men jeg tror bare, at for nogle mænd, der er det en realitet, at de bliver forelsket i en anden mand og gensidigt, og det er deres lykke, og de lever i kærlighed. Ja. Og det tror jeg, at hverken Gud eller mig eller nogen som helst fordømmer. Ellers, jeg har ikke brug for en Gud, der fordømmer mig. Nej. Sådan vil jeg sige. Nej. Men altså, det er slet ikke... Det er ikke din sag, nej. Og det er heller ikke min sag. Det er det enkelte menneskes sag. Den sidste dag står vi over for Gud, en og en. Hvis man virkelig er bøsse her, det vil jeg nødig være. Det må være at leve i helvede. For der er ikke nogen, der vil acceptere dig i det her land. Nej. Og du vil ikke have nogen muligheder for at vise det. Om du er bøsse eller HIV-positiv, det er sådan set det samme. Du er udstødt. Og det må da være dem, Jesus, tror jeg, står allernærmeste. Det er jo dem, der var allermest udstødt. En af de sidste dage i Kipili tager Jørgen og jeg alene ud i båden. Det er den samtale om tro og liv og død, jeg har ventet på. Jørgen, du har været 14 år hernede og bygget over 50 kirker. Hvad er det vigtigste? Er det at hjælpe dem, eller er det at give dem en tro? Det er meget vigtigt at slå fast, at når vi er her som missionærer, så er det jo ikke sådan, at vi kommer og siger, nu skal I bare høre, og så sidder de måbne og lytter til os. Så i dag, der deler jeg også kondomer ud, det er ikke kun bibler? Det er ikke kun bibler, nej. Lidt i overført betydning, men altså, det er klart, at prævention det indgår som en del af AIDS-bekæmpelsen. Men samtidig så lægger man jo i kirkerne meget vægt på altså livsførelsen. Mm. Det er, at man holder sig til én partner. Så er der noget, jeg ikke helt forstår. Og det er sådan, jeg forstår godt, at Jesus han dør på korset, og man kaster sine synder over på, og bliver tilgivet. Og så er der... Men der er, som jeg opfatter, så er der stadigvæk et krav, som hedder, at du skal tro på Jesus. Og altså, men er det fordi, der så er et himmel og et helvede og en dommer, der står og dømmer, du skal den vej, du skal den vej? Du spørger mig, jeg tror. Ja, det gør jeg. altså, hvis troen bliver et krav, så er man lige langt, efter min mening. lad mig starte med at sige, jeg er ikke født i en brødremenighed, men kom jo i kontakt med brødremenigheden, da jeg rejste ud som missionær for brødremenigheden. Og en af de ting, som der siges i brødremenigheden, det er, at troen det er en gave. Det er noget, der gives dig. Og vil du tage imod den, det er fint. Vil du ikke tage imod den, om det er fint eller ej, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald dit valg. Men troen må ikke blive et krav, fordi så skal jeg jo lige pludselig til at præstere noget. Mm-hmm. Og når jeg tænker på, hvor tit jeg tvivler, så skulle jeg nok finde noget andet, ikke også? Så det er for mig et nøgleord. Troen er en gave, det gives mig. Hvordan tvivler du? Hvordan giver det sig udtryk ind i dig? Altså, jamen, det giver sig udtryk sådan, at samtidig så kan jeg godt komme til at tro, at er det hele bare bluff? Mm. Er det en stor god historie, som jeg har hoppet på? Mm. Tænk, hvis det var det. Du har bygget 50 kirker. Ja. Altså, nu skal jeg nok lade være med at smide bibelcitater ud på dig. Men altså, Paulus, han udtrykker det faktisk et sted, hvor han siger, hvis ikke Kristus er død for vores synder, er vi de ynkværdigste af alle skabninger. Og det synes jeg er utrolig godt sagt. Der siger han, vi sætter alt på et bræt, men vi ved i virkeligheden ikke, om det er, altså vi kan aldrig være sikre. For mig er det ikke bare Guds ord, alt hvad der står i Bibelen. Jeg tror på Gud, men jeg tror ikke på, at alt hvad der står i Bibelen er Guds ord. Og jeg kan slet ikke forstå den der bølge af amerikanere, som læser hvert eneste ord og siger, at darwinismen den skal nærmest forbydes og så videre. For mig er Gud noget større. Bibelen som Guds ord, jamen altså, jeg er ikke biblicist,
Altså, jeg læser ikke Bibelen som en fundamentalistisk muslim læser Koranen. Bibelen er ikke, det er jo ikke Gud, der lige har dumpet den ned. Altså, jeg vil sige, det er en god idé at prøve at læse det fordomsfrit. Altså, ja. Så okay, lad mig læse historien. Ja. Og det er jo en historie. Om aftenen sidder i kirken, er det ganske enkelt overvældende. Her har jeg siddet mange juleaftener, og her vil jeg nok sidde mange gange endnu. Samværet med forskellige folk fra brødremenigheden har været dejligt og givet mig en masse at tænke over. Jeg har altid haft det sådan, at når noget er rigtig svært, så kan jeg godt finde på at bede en bøn. Da min yngste får et lys, som han skal forsøge at nå hjem og tænde juletræet med, mindes jeg min egen barndom. Jeg nærer en stor beundring for brødremenighedens udogmatiske og åbne fællesskab. Og selvom jeg nok ikke lige er parat til at melde mig ind og tage imod troen, som den gave den er, vil jeg gerne blive ved med at komme i byen og i kirken. Jeg kan allerede høre nogle af de gave Christiansfelter og mumle. Er det et løfte, eller er det en trussel? Da familien, og især teenage-drengene, om aftenen højrystet synger julesangene, er jeg glad indvendig. Samtidig tænker jeg, at det er underligt, at jeg både tror og tvivler på en og samme tid. Måske har jeg dyrket Dalai Lamas bøger lidt for meget. Han er så dejlig nem at forstå. Måske når jeg melder mig ind i brødremenigheden, inden jeg dør, ligesom min far. For kønnere og mere rigtigt sted at blive begravet findes ikke.